samme hold til kampen mod Vejle i de mørke trøjer. Men han havde ladet sin spillere forstå, at der i dag skulle en helt anderledes holdindsats til end i sidste uges kamp mod Næstved. Og det fik han så. Der er spillet 6 minutter af første halvleg, frispark mod Werner Eriksen. Jan Juhl triller bolden til anfører Leif Sørensen og 1-0 til Brøndshøj. Vejles forsvar var utrolig åbent. Landsholdsspilleren John Siebeck var rykket ind som forstopper. Efter min mening en meget dårlig idé. Men også midtbanespillerne virkede tunge. Der er spillet en lille halv time. Her hvor bolden går frem til Kim Mituka. Han væltes som kul af Alex Nielsen. Og straffespark, siger den debuterende første divisionsdommer Jens Christian Lund. Det er Leif Sørensen, der tager sig af straffesparket. 2-0 til Brøndshøj, og det kunne man ikke indvende spor imod. Hjemmeholdet havde chancer til flere mål. Her i starten af anden halvleg er det Kent Nielsen, der får hættet, men en god redning af Alex Nielsen. Og et par minutter senere burde Werner Eriksen have gjort det til 3-0 efter dette angreb. Men udmærket reageret af målmand Alex Nielsen. Brøndshøj var klar bedst i denne kamp, og jyderne har absolut fået noget at tænke over i den kommende uge. Der er nu spillet et kvarter af anden halvleg, og en ny blottelse i Vejles forsvar udnyttes af Werner Eriksen, der slår Brøndshøjs sejr fast. Her 3-0, og fin oprejsning for Brøndshøj, til gengæld dårlig